Hej, i dag har jeg taget mig turen til Lillestrøm, fordi det er en veldig speciel dag. Vi har officiel lancering af MG S5. Så jeg er ankommet her til hotellet, og her står de. Og nu skal jeg ind til en shop briefing, og så skal vi ud og prøve den. Jeg glæder mig. Bliv med. Jeg er så heldig at have min hele æggen den næste times tid. Så skal vi prøve den? Den her bil, den oser af kvalitet. Du har helt fantastisk materialer i interiøret. Stort set ingenting plastik. Alt er solidt, bundsolidt. Og du mærker ligesom, at MG stepper op hver evig eneste gang, der kommer en ny model. Altså nye MG S5 EV. Første indtrykket er fast, vældig god kvalitet, vældig rask, stort set ingen plastik, alt er simpelthen så solid og godt sat sammen. Ligger vældig roligt på vejen. Dette er en skikkelig behagelig sted at sætte, og en skikkelig behagelig bil at køre. Godt oversiktlig, ingen lag, masser af smarte funktioner, nyeste teknologi. Så klart Apple CarPlay, trådløs lader. Nu bruger jeg min telefon til at filme, så jeg har ikke koblet den op her, men det bare funker. Utrolig enkelt at vælge gear. Nej, det her, det er en god bil, altså. Nu synes jeg altså, at det her, det er mere bil for pengene. Det har vi sagt en stund, men ekstremt god rækkevidde. Jeg kommer mig ligesom ikke helt over den her kvalitet, at den er så god. Det er jo premium bilkvalitet til ekstremt lite penge. Og så elsker jeg, at MG lytter til folk. Utrolig fint med stor skærm. Tjekt, masse funktioner, men fysiske knapper. God kvalitet, det ligger vi. Noget vi kan trykke på, det er enkelt. Arbejde på, volumen. God lyd. Ned igen. Ventilation, fantastisk, god kopholder, holder til telefon, lader til telefon. Terningkast 6. Der var jeg tilbage for en nydelig bil. Skikkelig overrasket, skikkelig imponeret. Ej, det her, det er en god bil, altså. Jeg tænkte, jeg skulle, inden jeg forlader der, skal jeg fremhæve en ting, som jeg synes MG har løst på den bedste måde, jeg i hvert fald har set i en ny bil, uanset om det er elektrisk eller ej. Der er jo så mange regelværker, og det er derfor, at bilerne ofte plinger og planger, og den her lever selvfølgelig op til standarden
af sikkerhed. Så den har jo alle varslingssystemerne. Men vi er jo vant med, når vi går ind, så har vi MG Pilot. Og her kan vi jo slå af alle tingene. Men på grund af lovgivningen, der slår den jo på, og derfor må man gøre det hver evig eneste gang. Men ikke i MG S5. Lad os nu sige, at vi slår alt op her. Kraft. Vi vil gerne køre sætte. Ingen pling, ingen plong. Det du gør, er heroppe. Der har du Custom Profile. Hold fingeren inde på den. Og der har den lagret dine indstillinger. Det vil sige, næste gang du kommer ind i bilen og skal køre, i stedet for at slå alt op, der swiper du ned og aktiverer. Der. Nu er den aktiveret, men swipe ned, et tryk. Der er alt, som du ønsker, alt er slået af, eller det, som du ønsker skal være slået af, det er grunden nok til, at jeg havde købt den her. Tak for turen. For en nydelig bil. Glæder mig til, den her kommer i butikken. Altså, se en gang her. Hej, snatter.